Det er dag 9. Er det ikke? Nej, det er dag 10. Uganda dag 10. Vi er ude og køre game viewing. Og senere skal vi på boat cruise. Så kommer bare i hiten imod os. Four of them. It's a big pride. Eh? Yeah. Which way are they going? Vi er kommet ud på bådtrip nu. Ja. Vi skulle have sejlet sådan lidt. Så vi skal se, om vi kan finde nogle gorilla og nogle bådheste. Også der. Så vi sejler i sådan en trappet med motor på. Det ser lidt sjovt ud, men det skal nok gå. Det er sådan en vikingebåd. Ja, faktisk lidt. Vi skal bare ikke ro heldigvis. Der er ikke noget sejl, så. Det er kun motoren. Så smart lidt alligevel. Nu skal vi se, om vi kommer fri. Krokodiller? Ja, det var faktisk ikke så langt væk fra os, da vi gik hen på bredden. Vi sejler her nu. Vi er på vej lidt ud. Vi er ikke sejlet så langt, men vi kan allerede sejle forbi flodheste. Sygt nøje. Kraft, det er med kæmpe, mand. De kigger bare på os. Vi skal også tæt på hippos nu. Vi går alle sammen i vandet nu. Shit. Griner jeres. Hvad laver du her i Uganda? Det er ikke sjovt. Jeg synes, du har en oplevelse indtil videre selv. Altså både oplevelse. Det har været meget, meget langt tur. Ej, det er faktisk fint. Det er lækkert. Der er en masse flodheste, der er en masse fugle, der er en masse alt muligt krokodiller. Der er dejligt at få noget frisk luft herude. Der er varmt. Det er faktisk en god oplevelse indtil videre. Godt at høre. Okay, vi er ude på fisketur, og vi har lige fundet noget meget mærkeligt, som vi så gerne fortælle. Derhenne faktisk, der fandt vi et båd med fisk og tøj og alt muligt mærkeligt, men der er ikke nogen mennesker. Nej, de var hoppet væk. Hvorfor var det så? Det er fordi, at vi er ulovlige fiskere. De må faktisk slet ikke fiske. Jeg ved ikke lige færdig hvorfor, men det måtte de ikke. Der var bare en eller anden protekst. Ja. Så de har troet, at vi var rangers, fordi vi kom dernede fra, så de har stødt båden i, og så kunne man se, at de var løbet og smidt deres ting af. Så de havde smidt deres ID og sådan noget. Og nu har vi så fundet deres fiskenet. Det er fedt. Ja, det er ikke fedt. Fedt, mand. Hvad sker lige nu, Seb? Jeg ved ikke, vi lige trådte båden, og nu render det rundt i landsbyen, hvor folk kigger og fører efter og sådan noget. Jeg føler mig faktisk en god
god aften. Nej. Tag den lige. Nej. Hello. Klokken er blevet 8:15 om aftenen. Ja. Og vi sidder her ved bålet. Mm. Og vi skal have mad. Jo, jeg er fuld gang med at konkurrere. Ja. Og vi kommer til at tænke på, fordi vi er ikke rigtig film, eller har vi? Imens vi sidder ved bålet. Nej. Det gør vi i hvert fald nu. Så kan I lige få lov til at se. Eller det kan I faktisk ikke. I hører bare også snak. Men vi sidder, det har vi gjort alle dagene stort set. Sidder vi rundt om bålet med en stol hver, en klapstol. Og så sørger Joe for en masse lækker mad. I går fik vi noget fisk med nogle pomfrit-agtige ting. Mm. Mega lækkert. Og kæmpe avocadoer. Der kommer et billede frem, lige der. Vi ser, hvor stor den er. Som jeg siger. Okay, lad os lige her. Okay, der. Men vi sidder også ved bålet nu. Så kan vi få et stemningsvideo her i hvordan det ser ud. Det er fucking hyggeligt, sidder vi med bajer og hygger os. Bålet, sgu da. Ja. Det kan du ikke. Nej, stop. Vent hånd. Så det her, vi sidder ved bålet. Totalt lækkert. Her har vi køkkenet. Hvor Johan ordner. Mobil køkken. Totalt lækkert. Ja. Det er jo bare sådan lidt. Det er lige på siden af trucken. I dag skal vi have goat stew. Ja. Totalt lækkert. I morgen er faktisk sidste aften, at de laver mad til os. Ja, og så skal vi kun have mad på restauranten. Prøv at overveje, at det her det er tredje sidste dag. Så skal vi aldrig se. Det går så hurtigt. Ja. Ja, det er faktisk gået psykopat langsomt. Jeg føler, vi har været her i 100 år. Og det er mega længere. Men vi har sket så meget. Ja. Ja, det er crazy. Det er crazy, crazy, crazy. Hvad så, Liv? Hvad så? Åh, oh, forsigt. Kan du lige kigge her forbi? Ja, det kan jeg lade dig gøre. Jamen, goddag. Goddag, Til. Velkommen til. Mange tak, mange tak. Vi skal se vores hyggelige lille telt. Hvor må vi kalde det? Vis os det. Kom ind. Det er nok det største telt, jeg nogensinde har sovet i. Der mangler ingenting. Der er ingenting, så mangler den. Hvad? Vi har lys og det hele. Det er perfekt. Lys, der er natlampe, der er masser af lys. Og strøm. Det mangler ingenting. Nej. 4 stationer til at lade. 1, 2, 3, 4. Det er kraftigt godt, vi har et helt skab. Første gang, vi har plads til tøj. Ekstra puder. Ekstra puder. Kommer aldrig gennem byen med, hva'? Det kan du sige mig. Stole. Så vi behøver ikke at sidde i seng hele tiden. Det er faktisk luksus. Og så herinde, hvor magien sker. Okay. Det gør det ikke. Bare roligt. Kom med. Tør ikke. 2 senge. Fordi det er twin room, vi sover i. Twins? De tror alle sammen, at vi er twins. Det tror de faktisk. Det er ret mærkeligt. Rigtig fine natlampe og natbord. De gode senge. Lad os teste. Det er lækkert. Det er faktisk de bedste senge, vi har haft indtil videre. Det er det. Ellers har vi sovet på de der camping-senge der i det der lille jordtæppe. Men ja, det er det, vi har at gøre godt med. Det bliver ikke bedre. Det bliver ikke bedre. Så ses. Ses. Ja, okay. Fucking en million flagermus, mand. Hvad laver de til? De fanger mad. Ja, min fod klør lidt. De fanger insekter. Og de er blinde. Luften. Og de er blinde. Skal jeg forklare? Story.